Welcome. Do you want something to drink? Yeah. Jacob, ¿tenés algo para que pueda tomar? Dale, what do you want to drink? Oh, just rum and cola. Yeah. Okay. Rum y cola. Gracias. Right. How are you? Very good. Now I'm really good. Easy, doctor. You don't want to... Have sex? Yeah. Just want to be a good girl, you know? Does this dog want to smoke, Kirsten? Hvem er du? Chimera. Hvad vil du? Dit blod. Har du altid været sådan? Den vilde verden udstødte mig. Os. Bravita blod, så. Men med dit blod, så vil de hele tilbage. Det ved jeg da ikke. Hvorfor? Har du fundet noget? Nej. Hvorfor græder du ikke?